fanden er det, du laver, mand? Hvad ligner det, jeg laver? Hvad fuck, Naomi? Jeg har sagt til dig 100.000 fucking gange, at du ikke skal ryge ind i min lejlighed, vel? Du skylder mig ind for den der. Din fucking kæft, mand. mand. Så, jeg har tændt et duftlys, vinduet er åbent. Ingen lægger mærke til det. Fuck, altså. Hvad er du bange for? Det skal nok gå ind. Jeg kan ikke overskue det her. Okay, jeg har en idé. Hvad nu, hvis vi får ham til at slå op med dig? Hvordan skulle jeg gøre det? Jeg går ud og vasker tøj. Hvad laver du? Har du set min deo? Nej, har du kigget godt efter i tasken? Hvad fuck har du gjort med tøjet? Det stinker. Har du ikke lige vasket det? Jo. Tror du ikke bare, det er din taske, der lugter lidt? Hvad har du gjort ved det? Jeg har ikke gjort noget. Og jeg kan heller ikke finde min fucking deo, mand. Jeg sad på den. Undskyld. Her. Fuck, Naomi. Altså, ikke grin. Du skal ikke grine. Er du ikke lettet? Ja, du slap jo for William. Har du så planer i dag? Jeg skal bare ud. Okay, men hvor skal du hen? Ud. Men hvor skal du hen? Han slog op med dig, ikke? Naomi? Hvorfor kan du ikke bare sige, hvor du skal hen? Altså, hvad hvis der skulle ske noget? Ikke rigtigt. Eller... Okay, hvad mener du med det? Jeg gjorde, hvad jeg kunne, men han... Ikke godt nok. Nej, Luna. Nej. Hør. Luna, jeg gjorde, hvad jeg kunne, men han gik. Nej! Luna, jeg mener det. Lad nu være. Luna! Hvad er det, du skal? Jeg skal hjem nu. Det mener du ikke. Jo, det gør jeg. Du kan ikke gå. Altså, jeg mener det. Undskyld, Luna, men jeg kunne ikke gøre noget. Jeg er virkelig presset. Fuck dig! Okay? Hvorfor er det, at det er mig, der skal gøre alting, for at det lykkes for dig, hva'? Hvorfor er den eneste, der gider at kæmpe for det her? Det er ikke rigtigt, Luna. Og du ved godt, det ikke er rigtigt. Jeg vil gøre alt for dig. Det er bare, jeg kan. Nej, du vil ej, okay? Hold din fucking kæft nu på mig. Nej, tag dig sammen. Hej, Luna. Hej.
Jeg har gjort det. Og jeg vil aldrig nogensinde se dig igen. Hørte du, hvad jeg sagde? Ja. Nu kan vi endelig være sammen. Jeg tror ikke lige helt, jeg forstår. Jeg tror, du vil blive glad for at høre det her. Undskyld, Luna. Jeg har været virkelig led over for dig. Og en kæmpe nar. Du har været en kæmpe idiot. Jeg er virkelig ked af det. Jeg håber, du kan tilgive mig, Luna. Nu må vi se.